I som par køber en seng, er det vigtigt, at vi finder en seng, der passer til jer begge to. Man kan enten vælge to madrasser, eller man kan vælge en stor madras. Og selvom man tager en stor madras, har man mulighed for at få forskellige hårdhed i hver side. Så kom ind til Ilva, så finder vi sammen den perfekte seng til jer.